Velkommen i kassen med David Bjerre, så har vi fat i den overnaturlige gyser Down a Dark Hall fra 2018. Arson, grand larceny, drugs, assault, and all of the above. Your choices have been yours, and yours alone. And the consequences of your actions have brought each of you here. That sounds an awful lot like what they say when you get to prison. Look around, all of you. There are no bars on the windows. And while we are rather remotely located, it's entirely possible to reach the nearest town. But why would you? My terms may seem harsh. The price of an extraordinary life is an extraordinary effort. And make no mistake, each one of you is quite extraordinary. In your old lives, people ridiculed you, they punished you, they cast you out, they laughed at you. If you follow my instruction and allow me to raise you to the great heights I know you can reach, no one will ever laugh at you again. Teenage-pigen Kit er lidt af en ballademager. En af grundene til det er nok, at hun mistede sin far i en ung alder. En begivenhed, der naturligvis har påvirket hende enormt. Men det er jo stadig ikke rigtig nogen undskyldning for at prøve at sætte ild til sin skole, sådan alt andet lige. Så nu er den kære Kit altså ved at løbe tør for muligheder i sit uddannelsesforløb. Men så er det pludselig, at en ny løsning præsenterer sig. Hun bliver simpelthen inviteret til at være elev på den mystiske Blackwood Academy kostskole. Og det er sådan et sted, der specialiserer sig i problematiske unge piger, som for eksempel Kit. Og da det tilbud kommer, jamen, så er hendes mor og stedfar naturligvis lykkelige, og de siger ja nærmest uden at spørge hende, og så bliver hun sendt afsted til Blackwood. Og som man måske kan vurdere baseret på navnet, så er det et ret skummelt sted. I hvert fald sådan på et visuelt plan. Skolen her har til huse i sådan et gammelt palæ, sådan, altså den slags huse, der altid er hjemsøgt i film for sit liv. Det ligner et hjemsøgt hus fra start, den her kostskolen. Og derudover så er skolen begravet i sådan en stor grøn skov, der er sådan indhyllet i tåge, så stedet nærmest er helt isoleret. Meget creepy. For de fleste vil det her jo nok være et fascinerende og skræmmende og måske inspirerende sted at opholde sig. Men for Kit er det altså bare endnu et fængsel, som hendes forældre sætter hende i, eller en måde, som hendes mor kan komme af med hende på i hvert fald. Det er sådan, hun føler det. Så er det, vi møder skolens rektor, eller forstanderinde, eller hvad vi skal kalde hende, den iskolde Madame Doré. Og det viser sig, at hun har etableret nogle meget strenge regler for, hvordan man skal opføre sig på den her skole. Og det viser sig også, at der kun er 5 elever på skolen. 5 problempiger, som har hver deres bagage med sig, som hver især er blevet udvalgt til at gennemgå den her meget specielle og vist nok også ret dyre uddannelse. Og det er jo alt sammen meget fint. Og fidusen er jo så, at de 5 piger her, de ankommer sådan stille og roligt, og så får de indlogeret sig i den her kostskole, og så går undervisningen så i gang. Og her er det så, at Kit, hun får sin første store overraskelse, fordi det viser sig, at hun har skjulte musikalske talenter. Hun udviser store evner ved klaveret, på trods af, at hun nærmest aldrig har kunne ramme de rigtige tangenter før, når hun har haft sådan noget lidt klavertræning, men det er aldrig rigtig noget, som hun har gået op i, og det er mange år siden, hun har spillet. Men pludselig har hun det her musikalske talent. Og de andre piger, de 4 andre piger, de opdager også til deres store overraskelse, at de hver især nu pludselig besidder ukendte, eller hidtil ukendte talenter i hvert fald. Pigen Issy, hun er pludselig enormt god til matematik og kan udregne de mest imponerende ligninger på tavlen og sådan noget. Ashley, hun kan pludselig digte de mest rørende og dybe digte, som nærmest kan matche alt, hvad de store gamle digtere kan præstere. Den lidt problematiske Veronica, hun er ikke rigtig god til noget til at starte med i hvert fald, men pigen Shara, hun bliver god til at male sådan rigtig smukke landskabsmalerier og sådan noget. Det er jo meget fascinerende, men det er også lidt underligt,
at de pludselig alle sammen, de her piger, skulle alle sammen udvise et talent, de nærmest ikke har vist før. Hende, der bliver god til at regne, hun kunne dårligt lægge to og to sammen før, og pludselig kan hun lave alle de her ligninger. Så der er et eller andet weird, der foregår på den her skole. Og det er jo også sådan, at ja, for eksempel hende der Shara, hun bliver god til at male malerier, men når hun maler dem, så er det nærmest som om, hun går i sådan en trance, og så kører penslen bare afsted for sig selv, nærmest. Og Kit, hun opdager også, at når hun bliver opslugt af sin musik, hun begynder simpelthen at komponere ny musik, når det sker, så får hun sådan blackouts, og så mangler hun pludselig adskillige timer i sin dag. Hun kan ikke forstå, hvordan hun er kommet fra et klokkeslæt til det næste. Og som om alt det ikke var mærkeligt nok, så er det, at Kit, hun begynder at se nogle mystiske ting. Hun begynder at se skikkelser i skolens mørke gange, og hun begynder at høre hviskende stemmer om natten. Så hvad i alverden er det egentlig, der foregår her på Blackwood Academy? Ja, det skal vi jo selvfølgelig kigge lidt nærmere på om et øjeblik, men først lige et kig bag kameraet. Filmen er instrueret af Rodrigo Cortez, og ham har man muligvis stødt på før, fordi det var ham, der lavede Buried i 2010 med Ryan Reynolds, den som udspiller sig, hvor han simpelthen er begravet i en kiste det meste af tiden. Og så lavede han den film, der hedder Red Lights, med blandt andet Robert De Niro. Men det er lidt tid siden, han har lavet noget, sådan, der er dukket op på vores radar i hvert fald. Det er Anna Sophia Robb, der spiller Kit. Og hende kender man muligvis fra forskellige ting. Det er hende, der spiller Carrie Bradshaw, altså den unge Carrie, i The Carrie Diaries, som var Sex and City prequel-serien simpelthen. Det er hende, der spiller hovedrollen i den. Det er også hende, der spiller Bethany Hamilton i Soul Surfer. Det var den her film om hende pigen, der fik bidt sit... Var det sit ben eller sin arm af? Jeg tror, det var sin arm af en haj, simpelthen, mens hun surfede. Meget dramatisk. Og så er Anna Sophia Robb er også den rigtig, rigtig søde pige, som vores unge helt bliver forelsket i The Way Way Back fra 2013, som er en virkelig fantastisk coming-of-age-film, som man skylder sig selv at se. Så hun er en rigtig god, talentfuld ung skuespillerinde. Hende kan vi godt lide. Som Madame Duray, som er... Forstanderen på den her skole, der har vi Uma Thurman. Og det er jo ikke så forfærdeligt meget af høj profil, hun har lavet de sidste 10 år. Hun har spillet film og tv-serier og sådan nogle ting her, Uma Thurman, men hun lavede også det der med, hun lavede det der med sit ansigt, så hun pludselig ikke lignede sig selv mere, selvom det ikke var så slemt som Renée Zellweger, så var det stadigvæk svært at genkende Uma Thurman som hende, vi blev forelsket i Kill Bill og alt muligt andet, Pulp Fiction og sådan noget der. Så det, hun er jo med i en række Lars von Trier-film, hun er med i Nymphomaniac 1 og 2, og hun er også med i den nye The House Jack Built, Uma Thurman, så det er ikke, fordi hun ikke laver ting og sager, men det er lang tid siden, vi har set hende i noget, der virkelig sådan brændte igennem. So be it. De andre piger der på skolen, de andre elever, lad os lige tage dem hurtigt. Victoria hedder hun. Morales spiller Veronica, der er den her lidt problematiske pige. Hende har man måske set i en tv-serie som Teen Wolf. Vi har Taylor Russell som Ashley, der er en sort pige. Det er hende, der digter undervejs. Og det er hende, der spiller Judy Robinson i Lost in Space tv-serien. Den nye Lost in Space tv-serien. Og så er hun jo også med i Before I Fall, som vi jo har anmeldt her i kassen. Isabel Furman spiller Izzy, det er hende, der bliver god til matematik, og hende har man måske set i sådan noget som The Hunger Games, eller Orphan, gyserfilm Orphan fra 2009. Det er Rosie Day, der spiller Shara, som bliver god til at lave malerier, og hende har man muligvis set, hun har lavet tonsvis af ting, også en del britiske ting, og vi har blandt andet anmeldt filmen How, som er sådan en varulvefilm, hvor hun var med i her i kassen, så... Men de er altså meget søde piger, og de virker lidt bekendte alle sammen, så det er jo det. Ellers er der ikke så mange folk på rollelisten. Der er nogle af lærerne der, men der er ikke nogen, men sådan, jeg har set i andet i hvert fald, sådan, hvad jeg lige umiddelbart kan huske. Men ellers, hvis vi kigger ud over creditlisten, så er det meget sjovt at se, at det er Stephanie Meyer, der er en af producerne. En af de mange producer, vil jeg mærke, men det er jo hende, der er Twilight-forfatteren.
Og hun står altså som producer, hun er som rigtig producer, og ikke bare som associate eller executive producer. Og hun står ovenkøbet, hvis nok, så vidt jeg husker, first i credits, så det er sådan lidt påfaldende. Og så er filmen i øvrigt fotograferet af Yaron, hvad hedder han, Blaschke, eller sådan noget i den stil der. Det var ham, der også skød The Witch, som var super cool og super stemningsfuld, og det er den her film også. Så det er altså rollelisten og creditlisten, den vi gider snakke om i hvert fald her i Down a Dark Hall. What are you doing? Shut up. What? No, you shut up. No, there's somebody out there. Orlansky? No. I don't know. It's him. The man who attacked Elizabeth. The man from my dream. Who's Elizabeth? I'm going to bed. Veronica, don't. Get off me. Veronica, don't. Touch me again, and I'll choke the life out of you. Slumber party? Der er ingen tvivl om, at Down a Dark Hall er en meget stemningsfuld sag. Det opfatter man øjeblikkeligt, når man ser filmen. På en eller anden plan, så føles det som en meget klassisk gyser, fordi vi har den her imponerende, troende Blackwood-bygning. Og som jeg nævnte i starten, så ligner det øjeblikkeligt sådan et hus, der er hjemsøgt. så vi er øjeblikkeligt i den stemning der. Og den har de her lange, mørke gange med træpaneler og sådan noget. Og det er altså en meget klassisk gyserfilmstemning. Og så har vi den her gruppe af mere eller mindre i hvert fald uskyldige unge piger, som jo alle sammen er i skoleuniform, som bliver offer for, hvad det end er, der sker her og sådan noget. Og det er jo selvfølgelig også meget, meget klassisk. Og ja, der sker nogle mystiske ting undervejs i filmen, men allerede før det går i gang. Altså inden den første mystiske begivenhed i selve filmen her, jamen, så føles det allerede som om, der er et eller andet galt. Altså, jeg mindes for eksempel lidt den klassiske The Haunting, hvor bare den måde, som tjenestefolkene opfører sig på, før gæsterne er ankommet til det her hus, den måde, de opfører sig på, indikerer, at der er et eller andet, der ikke er helt normalt her. Og det er lidt på samme måde, jeg har det som med den her Down a Dark Hall. Det føles som om, der er et eller andet galt fra start. Og det er også en meget klassisk stil, det her med, at vi har det store, mørke hus, og så er der et rum, der er aflåst, fordi der er et sted, de ikke må gå ind, de her elever og sådan noget. Så vi har den her klassiske gyserfilm-vibe over historien, og så har vi den her næsten tidløse følelse, fordi vi er i det gamle hus og alt sådan noget der. Men alligevel så foregår Down a Dark Hall jo altså i nutiden. Så pigerne, de brokker sig over manglende internet, og de får konfiskeret deres mobiltelefoner. Og det er måske en simpel ting i virkeligheden, men det er en meget sjov kontrast, det her med det gamle og det nye og sådan noget. Det er noget, der virker enormt godt. Altså, vi er jo ikke overraskede over, at der sker noget overnaturligt, når for eksempel den unge Daniel Radcliffe, han ankommer til et isoleret hus i starten af 1800-tallet i The Woman in Black. Jamen altså, så forventer vi nærmest, at huset er hjemsøgt af et eller andet. Men fordi den her film udspiller sig i moderne tid, så har vi sådan lidt... Så virker det lidt forkert, det her med, altså vi er jo en oplyst tid nu om dage, altså vi har masser af informationer og moderne tekniske hjælpemidler og sådan noget. Og så er det sjovt at sætte det op mod kontrasten med det her gamle, klassiske, overnaturlige gys i det her gamle hus og sådan noget med træpaneler og sådan noget. Det er en god kontrast, og det virker vildt godt for historien, at der er det der spil i elementerne. Og der udvikler sig altså nogle virkelig gode og meget stemningsfulde scener her i filmen undervejs. Og den har et par rigtig, rigtig gode gys op i ærmet. Men jeg vil lige en indskudt bemærkning. Flere af dem bliver altså ødelagt af traileren. Så hvis man har præsteret ikke at se den, så skal man endelig bare undgå den. Eller i hvert fald kun lige se det første minut af den, eller sådan en stil der. Fordi det er selvfølgelig synd at få ødelagt de gode gys af traileren. Men den har de her virkelig, virkelig gode scener undervejs. Men selvom Down a Dark Hall er kørt i stillingen som en gyser, og selvom der er de her gyser elementer, så overordnet set føles det egentlig mere som en thriller.
fordi der er sådan et mysterium, der skal løses undervejs. Og det er sgu en meget fed lille idé, de leger med her i filmen. Filmen leverer ikke helt den historie, man skulle tro, at den her type film leverer. Når vi finder ud af, hvad det egentlig er, der foregår i den her skole, så er det en lille smule skørt, men det er også tilpas anderledes til, at det virker lidt friskt i hvert fald. Og det synes jeg er enormt behageligt, at det ikke måske er det, man har set 1000 gange før i hvert fald. Selvom gyserstemning og location og sådan noget er velkendte, så har historien noget lidt andet at byde på. Og naturligvis så går det hele over the top til sidst. Det skal det nærmest, det er sådan traditionen i den her type film, og det er også, det er fair nok, men det skal man lige være forberedt på. Men det, jeg synes, der gør filmen god her, Down a Dark Hall, det er, at på trods af hvad der sker i finalen, og på trods af de her insane ting, og på trods af, når mysteriet skal sådan optravles, at der skal foregå noget praktisk i den her scene, på trods af alt det, så glemmer filmen aldrig sit fokus, og det er nemlig den plagede unge pige Kit, og så det tab, som hun har lidt i sit liv og sådan noget. Og Anna-Sophia Robb, hun leverer en virkelig sympatisk heltinde i form af Kit der. Og Kit holder meget hurtigt op med at være den der velkendte, irriterende problempige, som vi kender fra den her type, eller fra filmens verden. Hun bliver sådan en effektiv lille detektiv i stedet for. I stedet for at gå broks over, hun er blevet forladt af forældrene, så går hun i gang med den her opgave og forsøger at opklare, hvad fanden det er, der egentlig foregår på den her Blackwood-skole. Og det mysterium bliver faktisk ret medrivende, og det er selvfølgelig det, vi er med til at opklare undervejs her i filmen. Og så er det også fedt, at filmen har det her simple fokus, som den har. Der er de her 3-4 lærere på skolen og sådan noget, og så er der de her 5 piger. Og det betyder så også, at der ikke er den her konventionelle skoledynamik med en love interest og nogle fyre og nogle piger og sådan noget, og der skal foregå noget på den vinkel der. Og der er heller ikke det her med, at fyren skal komme og redde dem til sidst eller sådan noget, fordi hvad der end sker på den her skole, og hvad dramaet end udvikler sig til, så er de her piger altså on their own. Der kommer ikke nogen og redder dem, så de må selv klare situationen, og det synes jeg udvikler sig til et effektivt lille drama undervejs. Down a Dark Hall endte med at være en fornøjelig og tilfredsstillende lille film, synes jeg. Gysergenren synes jeg godt, man kan sige, er lidt berømt for at levere den ene skuffelse efter den anden i en jævn strøm, og specielt de her direct-to-video-film, som ikke kommer op i biografen og ikke bliver slået stort op og sådan noget. Men det gør jo bare den her film endnu mere sympatisk, at den ikke skuffer, og den rent faktisk har et par s'er op i ærmet. Og hermed ikke sagt, at Down a Dark Hall er en revolutionerende gyser. Det er ikke som sådan en film, der gør noget, vi ikke har set før. Men det, den gør, det er, at den leverer en fin og lille og stemningsfuld oplevelse. Og det er jo en fed ting. Down a Dark Hall kan ses på amerikansk iTunes i HD. Filmen er meget mørk, så måske det kan betale sig at vente på den rigtige Blu-ray-release, der er lige på trapperne. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.